Nu drejer vi. Der ligger små både der. En jetski. Ja, dernede er der se. Og så er der masser af turister på stranden. Jeg tror, vi er lige så meget turister selv nu egentlig. Oj! Nu. Ej, hvor er det smukt. Det værste er at komme op, men jeg tror, det er nemmere at komme ned. Faktisk. Det er ikke noget sug i maven, det er bare... Jeg holder bare. Nu er vi på vej ned. Ikke så højt op længere. Så vi får lige hele turen ned her. Hej Maria. Hallo. Det var 12 minutter i himlen. Kom så. Ja, jeg filmer. Jeg filmer hele vejen ned. Nej, de sidder stadig. De skal altså gøre sådan her. Skal vi være med? Ja. Ej, hvor så er det nu. Så er det farligt. Yes!